Hej, velkommen til. Nu er det snart forår, og vi skal til at skifte om til sommerhjul. Og så er der de her dæktryksfølere på bilerne. Og i den her video vil jeg gerne vise, hvordan man nulstiller, eller hvordan man tilpasser til de nye hjul, der er kommet på en iGo. Så lad os starte med at kigge på lampen, der lyser. Så er vi kommet ind i iGo'en. Nede i hjørnet på speedometeret, nede i bunden hernede, har vi dæktrykslampen, som lyser. Dæktrykslampen lyser, når der er mindst 10% forskel i forhold til dæktrykket. Og det kan være noget som temperaturen. Kold luft fylder mindre end varm, og det kan være nok til, at den lyser. Lige nu er der kommet sommerhjul på, og det vil sige, at der skal vi også have nulstillet. Jeg har kontrolleret dæktrykket, og derfor ved jeg, at dæktrykket er korrekt, så vi skal bare nulstille. Og hvor nulstiller man så henne? På iGo'en sidder reset-knappen ned i handskerummet, ned til venstre. På iGo'en sætter man tænding på, så lyser den fast, og så holder man knappen inde i 3 sekunder. Så blinker den 3 gange, og så stopper den. Nu er den sat til det nye sæt hjul med det dæktryk, der er. Jeg håber, at det gav lidt mening og forståelse for, hvorfor det er, at den kan finde på at lyse, også selv når vejret bare skifter. Jeg håber, I har mod på selv at prøve det af, og ellers så har vi altid et eftermarked værksted, der står klar til at hjælpe. Vi glæder os til at se jer hos Era Biler.